sidste track day på en af verdens fedeste racerbaner, Spa-Francorchamps i Belgien. Vi siger tak til de 40 biler, der var med. Tak til DC Workshop for at understøtte dem. Og så kigger vi allerede ind i kalenderen for næste år. Måske kommer der ligefrem mere end track days. Tak for nu.